Et Office giver vores kunder mere tid til mere salg, når vi hjælper dem med at klare de administrative opgaver, der er nødvendige, når varen er solgt. Tag for eksempel Helge Stenbæk fra Salvana. Han kører fra kunde til kunde og sælger foder til heste, men det er også det, han er bedst til. Hver uge, når varerne er leveret, så sender han bare sine ordresedler til et Office. Der sørger vi for indtastning, fakturering og afsending. Den løsning sikrer, at Helge kan få betaling for sine varer og giver ham samtidig mere tid til mere salg. Vi hjælper ham selvfølgelig også, hvis kunden ikke betaler til tiden. Et Office tilbyder også en løsning til en effektiv og nem håndtering af virksomhedens bilag. Du scanner bilagene og opbevarer dem i din virksomhed. Vi konterer dem, sender til godkendelse og kan også gennemføre betalingen. Det har Allan Bülow fra Kraks Fond glæde af. Deres bilag godkendes, behandles og arkiveres elektronisk. Arbejdsgangen med godkendelse af bilag effektiviseres og dermed reduceres ikke værdiskabende administrativ tid i virksomheden. Og når bilagene er arkiveret elektronisk, så sparer du også værdifuld tid, når du skal ud og lede efter et gammelt bilag. Et Office har mange års erfaring med økonomisk rådgivning, regnskab og bogføring. I mange virksomheder er denne funktion et nødvendigt onde. Outsource helt eller delvis din regnskabsfunktion til os og få en mere fleksibel virksomhed og mere overskud til at udføre det, I gør bedst. Det har Margrethe Fredskilde fra Hårup Gamle Skole gjort. Vi sørger for bogføring, månedsbalancer og holder deres regnskab og budget opdateret. På den måde har de stadig overblikket, men har også gavn af vores erfaring og faglige kompetencer, når det gælder opfølgning og rådgivning. Desuden har vi som registreret revisionsselskab også udarbejdet og revideret deres årsregnskab. Et Office kan også hjælpe med din virksomheds marketingaktiviteter. Det har Claus Køhler fra Hammer Hansen gode erfaringer med. Han har fået designet og udviklet deres nye hjemmeside, men har samtidig fået gode inputs og sparring til en skarpere profilering. Vi kan også levere flotte tryksager i små oplag til fornuftige priser. Et Office leverer også teknisk tegneassistance på freelance basis. Vi hjælper arkitekter, entreprenører og håndværksmestre med udarbejdelse af byggetegninger. Vores tekniske tegner har mange års erfaring med 2D-tegninger i AutoCAD. Det har for eksempel Herman Jørgensen fra JJ Byg Horne haft glæde af i mange år. Vi leverer også tegningerne i 3D, hvis din kunde skal imponeres. Et Office. Løsninger, der passer din virksomhed.